Hvad så alle sammen? I dag der er mig, Oliver og Samuel op på banerne her. Og vi... ikke kun. Ja, ikke kun. Vi har også Samuels kanin ved. Så ja, vi vil spille lidt fodbold her, og lidt forskelligt. Husk at så op til min kanal, der kommer et billede her. Så ja, vi begynder at lave lidt mål. Altså ja, så ser vi, om der sker nogle gode mål. Mas eu só é a Didi,